så finde beviset for tretrinsreglen. Og til at starte med, der laver jeg en graf, og så finder vi et punkt, det kalder vi for x0. Så går vi op og finder punktet på y-aksen, og den kommer til at hedde f af x0. Så finder vi et punkt mere, det kalder vi her, det kalder vi for x0 plus h. På y-aksen kommer det så til at hedde f af x0 plus h. Godt. Så i første trin, der vil vi gerne finde sekantens hældning, og det gør vi, vi kender allerede formlen hældning for a, hvor vi finder hældning, hvor den er y2 minus y1 over x2 minus x1. Den her formel kan vi bruge til at finde sekantens hældning ved at sætte de her punkter ind i formlen. Og y2, den hedder f af x0 plus h minus y1, som er f af x0, og så er det over x2, som er x0 plus h minus x1, som er x0. Så kan man reducere den her lidt, og det vil sige, at x0 går ud med hinanden, så der kommer til at stå f af x0 plus h minus f af x0 over h. Og den her formel kan man også kalde for delta y over h. Nu har vi fundet sekantens hældning. I trin 2, der reducerer man. Men det har vi allerede gjort heroppe. Så vi går videre til trin 3. Her skal vi finde tangentens hældning, og det gør vi ved, at vi lader h gå mod 0. Og det vil sige, at delta y over h går mod f mærke af x0.